Skal vi snart prøve at spille noget GTA igen, eller sådan et eller andet? Det var i orden, Tobias. Det kan skrive selv det bedste. Ja, det synes jeg da. Det synes jeg helt sikkert. Det skal bare lige planlægges, fordi det skal lige downloades først, ja. Ja, men det er det. Jeg har hoppet. Ja, det er du også. Jamen, så er min til download i morgen. Jamen, det kan jeg faktisk også gøre. Jeg har fri i morgen. Ja. Ja, Marina, hun skal arbejde fredag, lørdag og søndag, så det kunne godt tænke, at nogle af de aftener kunne bruges på noget gaming. Noget content. Noget content. Your primary objective is to kill them all. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Don't you dare go for my boy. No. Kill you! Ah, fuck it. Let's go. Jeg executed ham! Sådan, dude. Tag et frit. Ja, du gør så. Ja, jeg gør så. Ja, du gør så. That's for you, my friend. Yes, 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 yes. Told yes, him yes. Not to fuck with my boy. I love it. Oh, der er en op, der er en op. Ej. Vægter ham. Nej, men jeg jagter. I lost him. Gas is closing in. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ja. Det er med til at få KD'en op det hele. Oh. Don't you fucking kill my chopper. Wait, what? Var det ham? Nej, det var ikke ham. Ah, jeg tænkte fandme lige. Ja, godt nok også lige den der, den var tænkte lidt spids. Jamen, den havde været lidt kredset ellers. Ej, det var god nok jo. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. So, some quick money for an buy leader. Yeah. So they could jo være det kunne lykkes. Supply box money for Tate. Move to secure. No. All supply boxes found. Solid work. Lige 4.000 mere, så. Oh! Oh, fuck. Hold on. Kæft, hvor er du lækker. Oh my god, you lucky son of a bitch. Target him. I will make them pay. See?
Okay, den bevæger sig ikke så hurtigt. Nej. Jeg prøver altså lige at løbe om og fange den der satchel der. Jeg har nu glemt, at jeg har plate box. Okay. Følger ikke det. Det er selvfølgelig altid lidt risky jo. Ja, spørgsmålet er jo, om de holder øje, men... Enemy UAV overhead! Så er der fandme ghost. Åh, oh, den er der bare ikke noget, når man bliver skudt. Nord. Den er tårnet. Tårnet? Ja. For vildt, dude. Hvad er dem? Jeg ved ikke, måske så jeg lige nogen der. Jeg ved ikke, om det var bare var der busk her, der gjort lige noget der. Bare så vi ikke lige er hele. Ja. Ja, lige fra dem. Marking waypoint coordinates. Fuck. Jeg har ikke set en skid her. Take it down. Sådan. Der er en recon drone her, skal jeg fyre den? Ja, gør det. Det ligger godt nok et dårligt sted at gøre det. Men... Got you. Får man slet ikke nogen mark... Jo, der er nogen på taget af TV. Okay. Assaulting target. Ja, de har set os nu. Er de snips? Ikke, yes, de snips. Ej, det var dumt at skyde efter dem, dude. Ja, men jeg troede lige, at jeg kunne få ham med en. Han var også vældig low. Og så jeg ved ikke helt, hvad vi skal play her. Måske den bak der. Ja, lad os prøve det. Team is tracking your position. Det er et skidt tidspunkt. Ja. Hvad så? Enemy UAV overhead. Pusher lige den vej ud af. Setting rally point. Ja. Meter. Er de deroppe så? Ja, det må de næsten være. Yep, de sidder oppe på banken. Det er skidt. Oh, fuck, over i huset derovre. På siden af banken. Og en, der lige hoppet ned fra banken. Ja, der er den ene er på mit lige nu, og den anden der er. Nice try. Jeg prøvede lige at tage den,